Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. I den her video, der vil jeg faktisk lige fortælle en lille historie om den satan, der står lige derinde, og noget andet med noget kamera. Det er bare sådan en lille, hvordan skal man sige det? Det er sådan en storytime-tælling-agtig sådan noget. Men det handler om noget med cyklen og sådan noget med et kamera, som vi kan nok få det løst, men det bliver ikke lige nu i hvert fald. Men jeg er ikke ligesom det baggrund, mand. Så ja, men så kan I bare komme i gang. Så jeg vil starte med at fortælle lidt om den her faktisk. Ja, I kan nok godt se hvad det er. Det er jo en skate racercykel. Altså, som I nok kan se på Instagram, hvis I lige følger den dernede. I følger den, så lige link til den. Der kan I nok godt se lidt, jeg har været ude at cykle på den. Jeg har allerede kørt over 500 km på den allerede. Jeg har haft den i halvanden måned. Den kører simpelthen så pissegodt. Altså, jeg skulle ramme min styr, det var faktisk også ulovligt min styr. Det har jeg forrettet nu, så det er jeg ret glad for, at jeg har. Men ja. Men okay, vi kom jo fra, jeg skulle lave noget storytime-tælling, ikke? Og det jeg synes, det vil sige, det er, jeg kører tubeless på min cykel. Der kører jeg i tubeless. Det er rigtig, rigtig godt, men jeg har svært glemt bloks. Så mig og min far, vi var ude at køre en tur. Vi var cirka 21 km inde i turen, og så sker det kraftedeme. Ja, tænker jeg nok. Jeg punkterer. Kraftedeme, mand. Jeg havde ikke nogen bloks, jeg har ikke nogen pumpe med, jeg havde ikke noget med, jeg har kun min telefon med. Så det første jeg gjorde, det var, vi hentede cyklen, min søster hentede cyklen, jeg skulle med, tog ud og købte et sæt bloks, altså bloks, det er sådan nogle man sætter ind i, altså jeg kan lige vise jer, jeg har faktisk cyklen, så man kan lappe dækket. Men jeg vil bare lige sige en vigtig ting, som jeg sammen skal huske, det er, husk nu at sætte bloks, fordi det er ikke værd, at man skal sidde 50 km hjemmefra og så være strammer. Altså, husk det. Please derude, bare husk det. Altså, simpelthen. Husk det. Simpelthen, det er bedre, at man at det er lidt tungt bag, end det punkterer, og du så kan komme hjem. Fordi jeg havde det, jeg havde det sindssygt hårdt. Nej, fuck snakker jeg om. Men i hvert fald, så står cyklen der. Og I skal bare huske jeres bloks derude. Jeg ved lige hvorfor jeg sagde, at det var hårdt. Men det var bare irriterende, fordi jeg har aldrig kunne fikse en punktering. Jeg har jo lige startet med at cykle, som man kan se. Det er faktisk også første video på kanalen. Men jeg har lige startet med at cykle. Så ja, det er en virkelig nyt. Men jeg føler, at jeg kører ret godt alligevel allerede. Det er jo det er pisse dejligt. Men ja, jeg vil egentlig vise jer det der sæt bloks, så det tager jeg lige. Så hvis jeg nu tager jeg den her. Tada, her er den. Det her, det er et sæt bloks, som vi kan lige bruge sådan her. Det er sæt bloks, hvor man så skal, jeg laver en tutorial, så starter jeg punkterer igen. Det kunne jeg forhåbentlig ikke lige forløbet, men hvis jeg gør, så skal jeg nok lave en, tutorial til hvordan man lapper et dæk, for jeg fik nemlig også hjælp til at lappe det. Men jeg skal nok vise jer hvordan man lapper et dæk. Og en anden vigtig ting, som er rigtig, rigtig god at have med på turene, det er sådan en her, en satan her. En elektrisk pumpe. Nu har jeg lagt den her ind. Det er en elektrisk pumpe. Jeg skal nok lige lægge en link til den nede i beskrivelsen. Den er for noget, der har nogle cykler. Ikke noget reklame, jeg har selv betalt for alt. Men det er altså rigtig godt at have med, fordi så kan man jo selvfølgelig pumpe dækket op igen, og så i stedet for at man skal selv stå sådan der og pumpe det op, så er det rigtig nemt at sådan noget med. Men i hvert fald den tager cirka tre fulde dæk dækpumper, altså sådan 3 sådan pumpet dæk fuld. Som I jo nok kan se her, se, der sidder cykelcomputeren og sådan noget, ikke? Som I nok kan se her, så har jeg sat sådan en ting her,
Den lavede jeg faktisk tidligere, hvis man lige kan se. Den sidder ikke helt så godt, den sidder bare med noget alt muligt sådan der. Men jeg skal faktisk bare købe sådan en GoPro adapter. Og så spiller det hele faktisk. Men jeg har simpelthen købt et vaskeægte 360, eller nej ikke, Insta360 X5, det helt nyeste. Jeg er rigtig glad for det allerede. Jeg har bare ikke kunne brugt det endnu til cyklen. Det der var planen til at lave nogle videoer her til YouTube selvfølgelig. Jeg er glad for at være tilbage på YouTube. Det er virkelig dejligt at være tilbage på YouTube. Længe siden, en ny kanal, helt ny start, altså kom nu. Men jeg har simpelthen købt det kamera. Men jeg mangler bare sådan en GoPro adapter, så hvis I derude, hvis I når at skrive, inden jeg selvfølgelig får købt noget, hvis I når at få skrevet, hvad skal jeg købe og sådan noget. Om I har nogle idéer til, hvad man kan købe af GoPro adapter eller cykelcomputerholder, hvor der sidder sådan en der, hvor man kan sætte et Insta360 på. Jeg har godt set inde på, Insta360 hjemmeside, at man kan købe sådan en. Jeg gider bare ikke, lige nu, der gider jeg sgu bare heller ikke betale 300 kroner. Jeg ved godt, det ikke er meget, derude. Men jeg vil gerne, nu har jeg den der, og den er pissegod. Jeg vil bare gerne, men altså, hvis I kan finde en billig GoPro adapter til Insta360, man skal nok skrive Insta360 til GoPro adapter eller omvendt. Så man kan selvfølgelig sætte Insta360 på, og så kommer der nogle vilde cykelvlogs. Jeg har startet en cykelklub, så jeg skal nok komme en masse derfra, når vi kommer til at køre race og alt muligt. Men ja, så jeg synes faktisk, jeg skal starte lidt om cyklen. Det skal jeg nok lige filme imens her, men lad os snakke om cykel. Så ja, her har vi selveste cyklen. Cyklen, det er en Merida, tror jeg man kalder det. En Merida CX-7. Jeg tror det var 7000. Så det er faktisk en gravelcykel det her. Det er en full-on gravelcykel det her. Den har dog racerdæk på. Det kan man nok godt se, det har været en gravelcykel, fordi der er så meget plads lige der. De der to. Men det har været en gravelcykel. Så har jeg simpelthen skiftet op til racerdæk, så den er. Man sparer lige cirka 15 watt per hjul, ikke? Men den er rigtig god. Den har selvfølgelig alt det gode. Det vil jeg i hvert fald sige. Den har det der tingling der. Jeg kan ikke lige udtale det der, men selvfølgelig så har vi klikskoen på. Der er den også, og så flask. Altså, der er egentlig ikke så meget andet, som jeg har købt den. Det eneste, jeg har gjort, siden jeg har købt den, det er at skifte dæk. Og så har vi sådan en taske her. En taske, hvor man kan nøgler, pumpe, lappegrej, hele lortet, som jeg lige har fortalt om jo. Der kan man simpelthen have hele lortet. Ja, men den er rigtig fed at køre på. Jeg skal nok lige lade mig lige køre på den hurtigt. Det kommer jo med Insta360. Jeg kan godt nok irriterende det der over baggrunden, men jeg står simpelthen ude ved Nordhavn. Så vi er i gang med at bygge en masse herude, kan man vist høre og se, hvis man kommer herud. Men i hvert fald, jeg vil prøve at se, om jeg kan måske hurtigst muligt få, købt en GoPro adapter til Insta360, så jeg kan simpelthen komme ud og lave nogle Insta360 videoer til jer, fordi jeg synes det er fedt. Jeg elsker at cykle. Altså jeg er fuldstændig stoppet med fodbold, så er jeg begyndt at cykle. Kører for cykelklubben ABC i København, hvis I ikke kender det. Jeg har kørt for den i et par gange nu, men rigtig god klub. Så ja, det er simpelthen det for den her video, hvis I kan høre mig. Jeg håber, I får en rigtig god dag, og stay tuned til nogle Insta360 videoer med cyklen. Vi ses.